Toft Entreprise er en entreprenørvirksomhed, som ligger lige centralt i Danmark på Fyn, udfører jord, beton, kloak og anlægsopgaver i fagentreprise. Udover det laver vi total- og hovedentrepriser. Hele visionen fra starten af, det har været at være troværdig og fagligt dygtig. Det betyder alt for en bygherre. Det er nok også derfor, vi har mange bygherrer, der kommer igen. Det er fordi, de har opbygget den her tillid og oplevet den her faglighed og den tryghed ved at udføre byggeri. Teknologi fylder meget ved os. Det gælder på vores kontor, og det gælder ude i marken. Inde på kontoret har vi alt det nyeste teknologi. Det bærer vi egentlig med ud i marken, hvor vi på vores maskiner har 3D-styring, og herved kan vi styre byggeriet fra start til slut. Det grundlæggende i virksomheden, det er samarbejde, og det har vi videreført i vores nye byggeri her. Det er sådan, at man kan se direkte fra lager ind til kontoret, fra kontoret ind i lageret. Det giver et sammenhold, og det er sammenholdet, der skaber byggeriet. Vi går meget op i bæredygtighed. Det gør vi ved at vælge de rigtige materialer. Det kan være bæredygtig beton. Det kan være sådan noget som vores støbeform, som er udført i plastik, som vi kan genbruge igen og igen. Vi har investeret en hel del i kvalitetssikringssystemer, og herved kan vi registrere udført arbejde på pladserne, tage det med hjem på kontoret og til allersidst fremsende dokumentation til bygherre, så han har sikkerhed for, at arbejdet er udført korrekt, og vi herved skaber det korrekte fundament for det videre forløb. Toft Entreprise, vi skaber et solidt fundament via faglighed, ordentlighed og et godt samarbejde.